Hej og velkommen til den her Roblox Obby video. Og i dag så skal vi bare spille et Roblox Obby spil. Det kan godt være at det er lidt kedeligt for nogen, men ja, jeg laver den bare lige til min startekanal. Jeg har mange spil som vi kommer til at spille og playthrough og sådan noget, så det bliver rigtig spændende. Er jeg pro-gamer nok til at kunne komme derover? Det er jeg. Yes, man. For helvede, man. Okay. Det bliver meget bare sådan chill. Men imens jeg dør, meget chill. Det jeg kommer til at spille. Sådan, jeg spiller normalt bare Fortnite med mine venner. Sådan, okay, det var det, man ikke skulle. Nå, okay. Det er nemt. Så jeg håber, du vil kunne lide videoen, som jeg producerer. Eller video. Hvorfor vil man købe en jetpack? Hvorfor skulle du så have en Obby? Det forstår jeg ikke. Men ja. Så det, jeg ved godt, det er lige den første video, jeg lægger ud. Men det er nok bare fordi, at det er det, som jeg tænker. Jeg skulle lige prøve mit nye program og sådan noget. Jeg lægger det nok ikke ud i dag. Kun lægge den ud i. Ja, men altså, jeg håber, I kan lide videoerne, jeg laver. Fordi at, og håber, at I vil rigtig gerne være med til at se med det, jeg laver. Fordi det er, jeg ved godt, at Roblox ikke kan lide, at det er sjovt at spille at se. Men for nogen er det. Men jeg tænker mere sådan CS. Ikke valg. Jeg bruger mig ikke så meget valg. Men ja. Det var mere bare en test på, hvordan jeg kunne se, om det kørte. Så ja. Håber I kan lide videoen. Fuck ham, der er noget dum.